Hvad er vores plan? Vi kiggede på, at vi startede med at sige, at de unge de engagerer sig i samfundet. Og så kan vi ud analysere og stille spørgsmål og snakke med vores rektor og på den måde undersøgt en masse mennesker. Og ud fra det så koger vi lidt ned til, at det hedder, at de unge de er simpelthen for materialistisk anlagte, og ved det så fravælger de at engagere sig i samfundet. Vi skal sige, når vi siger samfundet, så mener vi mener ikke nødvendigvis kun politik. Det er ikke at engagere sig i samfundet for os. Og for os at engagere sig i samfundet, så er det med, at det kunne være at være træner for den lokale fodboldklub, det kan være spejderklubben, men det kan også godt være lokalpolitik. Så rent samfundsmæssigt, så mener vi, at det er sådan, generelt set så er det samfund, der har den her bane, fordi uden de unge, og med de unge mener jeg sådan, omkring 15 år eller op til helt til 30, der hvor de rigtig begynder at få ansvar osv. Hvis den er manglende i forhold til vores samfund i alle de her forskellige dele, vi har, så får vi ikke den her tankegang fra de unge, eller den her energi. Og så i forhold til kommunerne også, så hvis vi så heller ikke får nogen med ind i nogle af alle de her beslutninger, som kun kommunerne har, for eksempel hvor skal den næste ramp for skaterbanen ligge, eller byggeområde, alt muligt, den er også fraværende, og så får vi også en manglende vinkel fra dem. Og så det sidste, det rent når man kun tænker på unge, så får vi også den der med, at vi har ikke rigtig nogen indflydelse, og det er også sådan rigtig tabu. Ja, og så det vi sådan tænker lidt om det her, det er, at det skal være en eller anden form for service, som skal fremme de unges lyst til ligesom at deltage i den demokratiske proces. Og der har vi så for eksempel tænkt lidt på, at det skulle være noget, hvor man ligesom får noget for at være med i det. For eksempel ligesom det her som med en bilforsikring, hvor man deltager i det der kursus med respekt for fart, og så får man ligesom en gode i form af, at ens bilforsikring bliver lidt billigere. At det på samme måde skal være noget, hvor den unge føler, at man får ligesom noget igen for at være med. Igen, det ligger det til grund for, at vi har den idé om, at de unge er meget materialistisk anlagt. Så i forhold til vores jury, ser vi det lidt som om, at det kommer til at virke som en slags dominoeffekt. De ved, at de unge er med. Altså, det er sådan, at vi poster en hel masse penge ind i de unge. Det vil så for dem, der vil det så udvikle dem til personer, som kunne være med til at kunne øge eller udviklingen der, hvor de er på deres reproduktive område. Men så vil det også igen have en effekt på kommunerne, fordi der vil de kunne måle en større aktivitet i kommunerne. Altså, der vil pludselig melde sig flere frivillige til de her ungdomsklubber, alt muligt, det er virkelig mange ting. Og så for samfundet, der er det hele det her med, at så har vi et stort samfund, som er i gang hele tiden, og i udvikling hele tiden, og det er jo sådan set det, der er målet for det hele. Ja, og det er det, vi havde. Hvis vi starter med at se på segmenteringen, så dem der engagerer sig, og dem der ikke engagerer sig. Dem der er aktive, har jeg været ude at tale med dem og få deres ord på, hvorfor de er aktive, hvorfor de absolut ikke er aktive, eller hvorfor er det, at de måske godt kunne have lyst, og hvorfor er det så ikke, de kommer i gang. Hvis vi ser på jury, og så ser på samfundet, det vil sige, at man skal altid have noget for at få noget. Hvad så næste gang? Mere vil have mere. I tog nogle positive vinkler på for samfundet, at vi vil have et aktivt samfund. Men modsat, så kan jeg også se noget negativt i et samfund, hvor man skal have noget for at deltage og bidrage. Jamen, det er lidt i samme boldgade. I siger, at dem vi vil kigge på, det er dem fra 15 til 30. Hvorfor ikke dem fra 3 til 30? Eller, altså, jeg mangler nogle argumenter for, hvorfor det lige er den aldersgruppe, hvor I er, eller lige underkanten, og så op til 30. Man kan lige så godt diskutere, jamen, starter det her demokratisering ikke langt tid før? Så jeg mangler bare nogle, hvorfor lige afgrænse på den måde der. Jeg synes også ligesom Mette, at det er lidt underligt at snakke om, at der er nogen, der er materialistisk anlagt, og så understøtte i det, hvor man kan diskutere, om demokratisk proces er vel netop ikke, det handler vel ikke om levebrødspolitikere, det er jo næsten det, I putter i det nu, altså bare i miniformat. Hvorfor er det, I vil understøtte det? Hvorfor handler det ikke om, at man har nogle politiske idealer, eller et eller andet, man gerne vil, og så vil man bruge noget tid på det? I får tiltrukket ligesom nogle andre i den her proces. Så det er meget, jeg synes ikke, det hænger helt sammen.
der mangler et eller andet omkring, jamen hvad er det her, altså hvad er det her demokratiske proces? Altså nogle af de samme kommentarer som ved de andre grupper. Hvad forstår I ved demokratisk proces? Altså deltagelse, hvad forstår I ved det? Hvad er forskellige grader måske i det? Altså en eller anden afklaring, som gør, at når I ser det, så kan I fortolke eller analysere det, og ligesom arbejde med det. Og jeg synes, at jeres mangler i høj grad, har I været ude at snakke med nogen, og det er så fundet ud af, at det er materialistisk anlagt. Men grundlæggende kunne man ikke prøve at spørge sig deres engagement, eller hvad blokerer, eller barriere for, at man involverer sig i det her politiske arbejde. Altså det er mere det, I har fundet en ting, der trigger, nemlig at folk er materialistisk anlagt. Men er det det, der betyder noget? Ja, jeg kan godt høre det, men nu har vi sparet nogle sekunder op for det andet. Hvad er det, I kan... Hvordan kunne I prøve at kigge på nogle barrierer for, at unge mennesker involverer sig i det? Ja.